Skal en kirke gøre, som man gennem generationer har gjort? Det siger Citykirken nej til. De har de samme grundbudskaber, blot i en anden indpakning. Som eksempel kan børnene sidde bagerst i kirken og tegne, mens præsten taler. Det betyder blandt andet, at flere og flere børnefamilier søger til Citykirken. En ting er sikkert. Kirken er aldrig tom. Vi var med til en julegudstjeneste søndag kl. 10.30. Det var med æbleskiver og fed rockmusik. Men Peter, du lovede nu altså også, at vi skal tage i gang med programmet. Ja, nu skal vi i gang. Vil I give en kæmpe hånd til Anne-Katrin og hendes band? Ønsket at skabe noget anderledes end det, som folk er vant til. Og vi som mennesker, vi elsker jo overraskelser. Og nogle gange så, vi har måske ikke den her følelse af overraskelse, hvis vi kommer ind til det, der er vant, det, der er forventeligt. Så at vi fik tilbud om at være med i den her pakke, Crazy Christmas. Og det synes vi kunne være spændende at prøve og se, hvilken effekt det har. Og jeg må sige, at jeg synes, det har været en spændende dag. For jeg har mit tryllestav. Og nu skal vi have magi. Nu skal jeg lave Magic Crazy Christmas. Er I klar? Jeg tager, vi siger 1, 2, 3. Og så siger vi Magic! Og hvis du er gammel, så vil gerne sige magi. Okay? Er I med? Hjælper I mig? Så skal I bare sige magi. Er I klar? Så skal vi have alle de der klamme pletter til at gå væk. Og have noget shiny og noget glory og alt sådan noget her. Okay? Vi siger 1, 2, 3, magi! Musik, og det er effekter, og det er stjernehimmel, stjerner, der falder ned, og en julemand, der kommer ind i kirken. Når folk så også at få budskabet med? Altså, vi prøver i hvert fald på alle måder, at igennem det hele, at få det budskab, som vi tror på, at det er måske igennem. Og det er nogle gange, at det måske ikke er lige i første øjeblik, man fanger det, men måske med eftertænksomhed. At der er nogle ting, der begynder at vise sig for en. Man begynder at forstå nogle ting. Man begynder at relatere historien til det, som det hele handler om, nemlig evangeliet. Og det, som julen handler om for os. Jesu komme til jorden. Så på den her måde, så tror jeg, at jo mere forskelligt vi, eller på jo mere flere forskellige måder, vi får det strikket sammen på, så tror jeg også, at der er flere og flere mennesker, der forstår, hvad det er, som det hele handler om. Det tekniske udstyr er på niveau med musikhusets, så lyd og lys er en stor del af gudstjenesten i Citykirken. Dem vil du styrke. Dem, som kæmper med ting i livet her, dem vil du komme og være en støtte her. Det beder jeg om. Tak Gud, at I må tro på din kærlighed denne dag. Og tak, at vi må tro på din kærlighed denne her højtid. Tak, at julen handler om din kærlighedserklæring til jorden. Et eller andet sted, der var en, der spurgte en gang, hvad er forskellen på jer og så Folkekirken, hvor en af mine kollegaer, han svarede, jamen forskellen, den er 300 år. Og det er sådan, at der er nogle mennesker, de kan lide det vante, de traditionelle, de vante rammer. Og et eller andet sted, så har kirkebygningen og måden, tingene er blevet gjort på igen i mange, mange, mange år, en eller anden form for betydning for dem. Men det, vi samtidig registrerer i dag, det er, den almindelige dansker i dag faktisk savner fornyelse, savner tingene bliver gjort på en nutidig måde. Så vi siger, at vi prøver at være kirke anno 2012.